Mit navn er Nicolai Hyppe, og jeg er balletmester på Det Kongelige Teater. For mig er Det Kongelige Teater en kæmpe drømmefabrik. Sæsonen 18-19 er på mystisk vis blevet kvindernes sæson. Giselle, fiskeren og hans brud, Alice i Eventyrland, Kameliadamen, Askepot. Jeg tror, ens for dem alle er nok kærligheden til fantasien. Det kan man ikke købe for penge. Altså, med mindre man går ind og køber en billet til Den Kongelige Ballet. Det Kongelige Teater, det gør din verden større.